Goddag og velkommen til vores webinar her hos PwC, som vi har valgt at kalde Bliv klar til næste skridt i jeres vækstrejse. Mit navn er Simon Sørensen og arbejder her hos PwC, primært med fokus på salg af vores forskellige ydelser i PwC, men også fokus på IT-branchen. Grunden til, at vi har valgt at ligesom lave det her webinar, det er fordi i PwC har vi nogle overordnede fokusbrancher. En af dem er herunder IT-branchen, hvor vi forsøger at finde en masse forskellige ydelser, værktøjer, fagligheder og egentlig også markedstrends, der gør, at vi kan stå stærkere i rådgivningen over for vores kunder og såvel som markedet. Det vi har kigget ind i dag, det er egentlig noget, som vi tænker markedet efterspørger på nuværende tidspunkt, fordi IT-branchen bliver drevet rigtig meget af vækst, har gjort det i en længere stykke tid, og så har det lige fået et skub mere i forhold til covid-19, der har været. Hele den her digitaliseringsagenda gør, at der sker en masse køb og salg, en masse tanker, der gør, at det går stærkere og stærkere. Det, man så også kigger ind i, det er, jamen, hvor skal vi så bevæge os hen på den næste rejse, hvis man står i et eller andet vadested mellem, vi har en fed idé, og vi har kørt i nogle år, men vi mangler det sidste skridt til at få taget det næste skridt. Der er vi kigget ind i, at man skal selvfølgelig have nogle investorer ombord. Hvordan kunne det se ud? Og så er der mange, der tænker, hvad for nogle KPI'er skal vi have styr på som virksomhed? Hvad for nogle KPI'er kigger andre på? Og hvad for nogle KPI'er kan vi selv være med til at påvirke? Det er noget af det, vi vil tage jer igennem i det her webinar. Og jeg vil sige, inden vi går i gang, stil endelig spørgsmål til vores deltagere og vores oplægsholdere. Så tager vi den med til allersidst. Det vi kommer til at gå igennem, det er, vi er jo selvfølgelig ikke enige om det hos PwC, og vi har allieret os med nogle gode partnere. Først og fremmest vil jeg lige om lidt give ordet til min kollega Henrik, som vil fortælle lidt omkring revisorens syn på nøgletal, men også de KPI'er, der er med til at drive det hen mod investering, og hvilke KPI'er man kigger på. Dernæst vil jeg give ordet til Malte, som kommer fra Feneum, og vil kigge lidt ind i sådan, hvordan kan man digitalisere sådan en rapportering, og hvilke KPI'er er der i sådan en fed rapporteringspakke, man kan kigge på der. Til sidst, inden vi sådan samler op på spørgsmål, jamen, så er det egentlig sådan lidt eksklusivt, at vi har sat et interview i søen med serieinvestor Søren Starp Jensen, hvor vi kommer til at berøre lidt, hvad sker der for den virkelige verden, altså hvordan kigger investorerne på virksomheder, når de skal investere. Og til sidst tager vi spørgsmål op, samler op i plenum, hvor jeg stiller vores oplægsholder de spørgsmål, I måtte have, eller jeg tænker, vi kan samle op i løbet af webinaret her. Men ellers så vil jeg give ordet først og fremmest videre til min kollega Henrik. Og Henrik, jeg tænker lige, at du vil fortælle lidt omkring dig selv, inden du går i gang med dit oplæg. Ja, meget gerne. Jeg er partner her i PwC og sådan en klassisk finansiel revisor. Og det har jeg været i efterhånden 16 år. Og jeg har fokus på IT-virksomheder, har i tidernes morgen læst datalogi, og derfor er jeg særlig interesse for IT-virksomheder. Og det vi har fokus på, det er ligesom at kunne bidrage med noget særligt til IT-branchen. Og det gør vi ved at samle en masse erfaring op, og jeg er revisor for mere end 25 IT-virksomheder. Og på den måde driver jeg ligesom en agenda, hvor jeg indsamler noget viden og deler den, selvfølgelig fortroligt, men også sådan opsamler de erfaringer, man gør sig på en livsrejse for en virksomhed herunder, hvis man skal vækste. Hvad kan man gøre? Skal man have en investor ind? Skal man have noget lånefinansiering? Andre udfordringer. Og det er ligesom det, vi gør med den her fokusgruppe, det er, at jeg og nogle kollegaer, vi sætter os sammen og taler omkring, hvad er hot inden for IT-branchen? Hvad er vigtigt for IT-branchen? Hvordan kan vi hjælpe virksomhederne i IT-branchen? Og på den måde vil vi gerne bidrage til jeres vækst. Det, jeg skal tale om i dag, det er hovednøgletal, og det er, jeg tager udgangspunkt i årsrapporten, men vil også tage lidt udgangspunkt i, hvad kigger en investor på? Hvad er vigtigt for en investor, når de kigger på en virksomhed og skal performancevurdere den? Og så også lidt omkring de trends, der er inden for hovednøgletal, noget omkring ESG. Og det har jeg lige opsummeret her. Så hovednøgletal i årsrapporten. Hvilke krav er der? Hvad kan man putte ind af andre nøgletal og KPI'er?
og hvis man har fokus på at få en investor ind, hvad er det så for nogle nøgletal, man skal tage med? Og til sidst lidt omkring nye trends og ESG. Det første her, det er omkring de krav, der er i årsrapporten, og det man skal være opmærksom på, det er, at det er kun for klasse C og D regnskaber, at der er krav om en hovednøgletalsoversigt. Men alle andre virksomheder kan vælge frivilligt at have en hovednøgletalsoversigt, så hvis man har et klasse B regnskab, kan man bare frivilligt tilvælge at vise en hovednøgletalsoversigt. Og der er en række krav til, hvilke hovednøgletal, der skal være med i oversigten, når man vælger det eller er forpligtet til det. Og det er dem, der er listet her. Årets nettoomsætning, resultat af primær drift, resultat af finansielle poster, årets resultat, balancesum, investeringer i materielle anlægsaktiver og egenkapital. Og når vi kigger på dem, så er det ikke, forstå mig ret, sexede nøgletal. Så er det nogle klassiske nøgletal, der er valgt til årsregnskabsloven, ligesom som man har en opsummering af virksomhedens performance, og det er på tværs af alle brancher. Så det relaterer sig ikke specifikt til IT-branchen. Det man også skal være opmærksom på, det er, at der er krav om 5 års hovednøgletal, så der er selvfølgelig noget omkring trends, årets nettoomsætning, hvordan har udviklingen været, årets resultat, hvordan har udviklingen været. De nøgletal, vi typisk ser, som bliver tilvalgt, det er noget omkring soliditet, som også er et klassisk nøgletal, men det henvender sig primært til eksterne långivere og ikke så meget til investorer, der vil skyde kapital ind i virksomheden som egenkapital. Så videre til det, der i virkeligheden er interessant i den her sammenhæng. Hvilke hovednøgletal kan man tage med? Og som eksempel har jeg lige taget et snip fra Zalandos regnskab, og så kunne man sige, at det er en IT-virksomhed, eller er det ikke? Det er der nogen, der vil påstå, det er, fordi det, de jo gør, det er at bringe kunder ind på deres hjemmeside, og så har de nogle leverandører, som i virkeligheden sender tøj direkte til kunderne. Så på den måde kunne man godt argumentere for, at det er en IT-virksomhed, men de har et godt eksempel på, at de har nogle helt andre hovednøgletal end de tal, vi så på før, som der er krav om i årsrapporten. Hvor mange site visits har vi haft? Hvor mange af dem kommer fra en mobil platform? Hvor mange aktive kunder har vi? Hvor mange ordre har vi? Og så videre og så videre. Og så fordi det er en retail IT-virksomhed, vil jeg tillade mig at kalde det, så også noget omkring basket size. Men jeg synes bare, det var sådan et rigtig godt eksempel på, at man skal kigge på den virksomhed, man sidder over for og sige, okay, hvad er det, der virkelig viser, hvordan den her virksomhed den performer? Hvad er vores kerneprodukt? Og hvordan måler vi på, hvordan det performer? Det er det, der er alt afgørende, når vi kigger på hovednøgletal. Og jeg har så prøvet at liste nogle nøgletal, man kan tage med. Og det første, som er meget brugt inden for SaaS-virksomhed, altså en abonnementsvirksomhed inden for IT, er Annual Recurring Revenue, altså hvor meget omsætning har vi fra abonnenter, som sandsynligvis kommer igen. På samme måde også Monthly Recurring Revenue, altså i vores månedsrapport, hvor meget omsætning kommer der fra abonnenter. Og tilsvarende har vi noget omkring churn nede på punkt 5, hvilket jo også viser noget omkring de abonnenter, vi har. Jamen, hvor stor omsætning er der på vores kunder? Hvor tit mister vi en kunde? Og sammenholdt med den her recurring revenue, så viser det jo i virkeligheden, hvor stabil omsætning kan vi forvente at få ud af den her virksomhed. Hvis der er en meget, meget lav churn, så er der næsten ingen kunder, der forsvinder. Og hvis vi så samtidig har en stor vækst inden for monthly recurring revenue, jamen, så vil det være en meget, meget sund virksomhed, der er på en god vækstrejse, og der vil være en tilbagevendende omsætning, fordi den kommer fra abonnenter, og de her abonnenter tjener meget sjældent. Når vi kigger på en investor, så vil de også være fokuseret på at sige, hvad er total addressable market? Fordi hvis vi har recurring revenue, så har vi stor vækst i det, så giver det et godt billede af virksomhedens performance. Men hvor meget potentiale er der tilbage i markedet? Og det viser det her total addressable market. Det kan være, at vi har haft en flot vækst allerede ved kun at få 2% af det potentielle marked. Hvis der så er 98% af markedet tilbage, så er det selvfølgelig ikke sikkert, at man kan få 100% marked, men der er i hvert fald plads til, at man kan få en endnu større markedsandel, og derfor er det særlig vigtigt for en investor. Så de her 2, 3, 4, 5, der er listet her, det er rigtig vigtigt for en SaaS-virksomhed, og
måle på, og hvis man kan vise de tal og har flot vækst i de tal, jamen så vil det være meget, meget positivt i forhold til en investor, der kommer ind med kapital, der skal skydes ind som egenkapital. Lidt mere på de hardcore tal og cash, fordi det er jo i virkeligheden det, en investor tænker på, hvis jeg investerer de her penge, hvad får jeg så tilbage? Hvilket cashflow kan jeg forvente, at virksomheden får, og hvilket cashflow kan jeg få på min ejerandel? Og det er det her cashflow et udtryk for, fordi i sidste ende, så kan det her frie cashflow ende som udbytte, og det er jo det, man som investor er interesseret i. Mange virksomheder, de bliver også handlet på EBITDA. Man taler meget om en EBITDA-multipel, og den er rigtig høj for tiden på IT-virksomhed, særligt på SaaS-virksomhed. Så vi har set multipler helt op til 20 på EBITDA, når vi taler SaaS-virksomheder. Den er lidt lavere for konsulent-IT-virksomheder og endnu lavere for hardware-IT-virksomheder. Men et godt og et godt kendt nøgletal, som faktisk bliver brugt direkte til at værdiansætte en virksomhed rigtig ofte ved virksomheden. Hvis man kan vise noget omkring den organiske vækst, er det også godt. Som investor vil man jo gerne købe sig ind i en virksomhed, der vækster, fordi så kan ens investering stige. Man kan få et godt udbytte, og den dag man sælger sin ejerandel, kan man sandsynligvis få en gevinst, hvis virksomheden har vækstet i ejerperioden. Så har vi et tal omkring total like-for-like sales, også specifikt. Men hvis man er i en koncern, som laver mange opkøb, så er det meget relevant at vide, hvor meget af vores vækst kommer fra opkøb, og hvor meget af vores vækst er organisk vækst. Og der er der meget fokus på like-for-like sales. Så har vi, hvis man er en konsulentvirksomhed, et godt kendt nøgletal, omsætning per medarbejder. Og det er særligt for konsulentvirksomhed, og der har der, hvad skal man sige, i gamle dage været en tommelfingerregel om, at man skal have minimum 1 million i omsætning per konsulent. Men det afhænger jo rigtig meget af, hvad det er for et produkt, konsulenterne leverer. Og der ses eksempler på nogen, der ligger meget højere, som er næsten op på 3 millioner i omsætning per konsulent. Og der er også nogle virksomheder, der ligger under og stadigvæk har en flot performance. Men der er en tommelfingerregel omkring det. Og det er jo et nøgletal, man kan kigge på og sige, vi ligger på 1 million i omsætning per medarbejder per år. Hvad kan vi gøre for at vækste det? Og så på den måde få strikket en strategi sammen, så man kan få en bedre omsætning og potentielt også en bedre indtjening, og så på den måde blive mere attraktiv for investor. Det sidste nøgletal, jeg lige vil bringe ind her, som kan vises i årsrapporten, det er soliditet. Og det er fordi, det er vigtigt, at der er en soliditet i virksomheden, der er en vis egenkapital i virksomheden, sådan man som investor ikke køber sig ind i noget, der potentielt kan gå konkurs lige om lidt. Og det viser soliditet som udgangspunkt, om en virksomhed er på vej til, om en virksomhed er trængt. Og specielt långiver stiller krav omkring et minimum af soliditet i virksomheden. Og det er i virkeligheden et udtryk for, hvor mange penge kommer ejerne med, i forhold til, hvor mange penge kommer lånerne med. Og i den forbindelse vil man også som investor gerne have, at stifterne af virksomheden selv kommer med nogle penge, sådan at man ikke, som hvis man nu havde forestillet sig, at man skulle være passiv investor eller investor med en plads i bestyrelsen uden at være aktiv i driften, så vil man gerne have, at stifterne af virksomheden også selv har noget på spil. Det har de hver deres ansættelse i virksomheden, og det er dem, der drifter virksomheden. Men man kunne godt forestille sig, og det ser vi fra tid til anden, at stifterne af virksomheden ikke har ret meget på spil, og bare modtager et stort kapitalindskud fra en relativt passiv investor, og så bliver pengene brugt, og så dør virksomheden. Så det er ikke et alt afgørende, og derfor har jeg sat det i parentes, men der skal være et vist niveau i soliditeten, og man skal have en god forklaring på det niveau, man er, og på det stadie, virksomheden er. Det var omkring nøgletal, som potentielt kan komme ind i årsrapporten og blive vist sammen med de klassiske nøgletal, vi havde på den foregående slide. Der er mange flere muligheder for relevante nøgletal, og det allervigtigste, det er det første punkt, jeg har skrevet, det er det her med at kigge på den virksomhed, man sidder med.
hvad er det, der er vigtigt for at vise performance. De her nøgletal kan være nogle af dem. Der kan være nogle andre, der er helt relevant for den virksomhed, I sidder med. Det er vigtigt, at man sætter sig ned og vurderer virksomheden, om det her nøgletal, er det nu relevant for vores virksomhed eller ej. Godt. Det næste, jeg vil komme ind på, hvis jeg ellers kunne få den her til at virke og skifte slide, men jeg har en god kollega, der måske lige hjælper, så er vi klar til at tale om ESG. Og jeg er i tvivl om, det kom på der. Det lader til, at vi har lidt tekniske udfordringer, og den er frosset. Så hvis I lige giver os et øjeblik, så kom der noget med ESG. Og beklager teknisk forstyrrelse her, men vi er tilbage igen. Det er sådan, at omkring nøgletal og i det hele taget for investorer, der har der været en tendens til, hvis vi går tilbage i tid, at man har fokuseret selvfølgelig på virksomhedens drift og på produktet og potentialet i det. Og når vi taler nøgletal, så har man fokuseret på de her klassiske nøgletal og hardcore. Der er der sket en bevægelse, og jeg vil sige inden for de sidste 5 år, og særligt her de seneste 2 år, er der virkelig kommet fokus på mere bløde og sociale mål, og herunder ESG. Og jeg har lige sat et snip ind fra Foreningen for Statsautoriserede Revisorer. Jo, er jeg jo selv revisor, men de kommer også med nogle guldkorn en gang imellem. Og der ligger en god rapport med noget inspiration til, hvordan man kan få nogle ESG-nøgletal ind i sin rapport. Igen, så er det meget vigtigt at gå ind og kigge på den virksomhed, man har, og hvad er det, der er relevant. De fleste IT-virksomheder har ikke et voldsomt miljøaftryk. Hvis vi skulle komme med et klassisk eksempel, så kunne det være et stålvalseværk, som har en helt andet fodaftryk på klimaet. Det er ikke der, IT-virksomheder har det største problem. Så det er mere på diversitet og andre sociale mål, at man kan gøre en forskel som IT-virksomheder. Og der er også rigtig mange virksomheder i IT-branchen, der er langt fremme på det punkt. Men det er et godt supplement til de andre nøgletal, jeg har talt om, og også lige komme med syn på diversitet og performance på diversitet ved at vise nogle nøgletal på det. Så lidt et indspark fra de trends, der sker, og vi ser særligt, at de institutionelle investorer er begyndt at kigge rigtig meget på det her, og der er jo helt klart nogle brancher, som investorer, store institutionelle investorer, de holder sig ud af, fordi man ikke vil kunne lave en pæn ESG-afrapportering. Der er IT-branchen et helt andet sted. IT-branchen rummer masser af potentiale og kan forholdsvis nemt performe godt, også på ESG-målene. Ved at få vist nøgletallene, så får man lidt mere fokus på det, og kan også vise en trend, at man har bevæget sig. Så et godt input til, hvis man skal til at kigge på det fremadrettet, sørg for at få lidt ESG med, og der ligger den her gode rapport på Foreningen for Statsautoriserede Revisorers hjemmeside, hvor man kan få lidt inspiration. Det var det, jeg havde tænkt mig at fortælle om hovednøgletal i årsrapporten og de muligheder, der er inden for det, hvis man gerne vil tiltrække en investor. I må endelig stille nogle spørgsmål, og så har vi en Q&A til sidst, hvor vi vil tage dem. Men ellers så vil jeg give ord tilbage til Simon og sige tak for jeres tid her. Tak for det, Henrik. Det var nogle gode pointer og nogle gode områder, og så dels også at få nogle nye trends spillet ind i de andre mere klassiske nøgletal, så vi kan få lidt mere nye input til det. Jeg vil egentlig bare med det samme lægge bolden videre til Malte fra Fenerum, der vil fortælle lidt også omkring nogle KPI'er og noget rapportering, men i lidt mere digitalt forum. Men det tænker jeg, det kan du sætte lidt mere ord på selv. Så Malte, vil du ikke starte med at fortælle lidt omkring dig selv? Jo, det vil jeg i hvert fald. Jeg skifter den lige her en gang. Jeg har valgt at kalde mit oplæg for introduktion til SaaS Metrics, og det er egentlig fordi, jeg vil prøve at gå igennem nogle standard KPI'er, men jeg vil prøve at gøre det ud fra, hvordan man som co-founder i en softwarevirksomhed kan forstå dem og kan sætte dem op. Og det gør jeg, fordi det er godt at have den her basale viden, inden man begynder at tage fat i den første investor, om det så er via bank, via netværk, via revisor eller via andre kilder. Så er det rart at have noget basalt forståelse. Det er også rart at kunne vise sin kommende investor, at man har sat noget god, skarp rapportering op, som enten kan være Excel eller via et automatisk system. Men det er, at man har gjort sig nogle tanker og ligesom har styr på de fundamentale nøgletal.
Jeg vil kort fortælle dig mig selv, så vil jeg dykke ned i lidt live indsigt i nogle basale KPI'er, hvordan det bliver regnet ud, og så vil jeg prøve at vise et eksempel på nogle af de tal, jeg vil tage ind i en rapport, jeg vil sende til en investor. Hvis vi starter med introduktion af mig selv, så hedder jeg Malte, er 32 og har siden oktober 2018 været co-founder i softwarevirksomheden Fineum. Og jeg skal lige fortælle kort, hvad Fineum laver på næste slide, men jeg vil bare sige, at jeg har arbejdet rigtig mange år med abonnementsverdenen, og det fascinerer mig rigtig meget, det her spænd mellem, hvor meget man vækster, og spændet mellem, hvad en kunde koster, hvad en kunde er værd, og hele tiden optimere og få de rigtige kunder ind og se sin forretning udvikle sig. Det bruger jeg rigtig meget energi på. Jeg har også to gange været med til at få en investeringsrunde i Fineum, så jeg vil også prøve at give jer de lavpraktiske take på, hvordan vores rapportering er bygget op ud fra sparring med investorer. Og så laver jeg rigtig meget netværk for SaaS-virksomheder, så får rigtig, rigtig mange inputs konstant til at optimere mit produkt, men også min egen agerende i den her SaaS-verden, ud fra de her netværk og events. Mit fokus i dag er på rapporteringssiden. Jeg vil bare lige hurtigt fortælle jer, hvorfor jeg føler, at jeg kan bidrage med lidt her. Fordi vores platform er egentlig todelt. Det er både en platform til at styre abonnementer og til at producere mange af de her aktiviteter, som giver nogle nøgletal i form af ny MRR og opgraderinger, nedgraderinger og churn. Og i form af den samlede MRR, hvordan den udvikler sig. Men også i forhold til, hvilke typer af kunder, der performer bedst og dårligst. Min platform ligger mellem kundens egen platform eller CRM-system og økonomisystemet og lever af at automatisere ting og berige de her emner med data og visualisere det for jer live. Lad os prøve at kaste os ud i nogle af de her nøgletal. Først og fremmest, nu var Henrik lidt inde på det, så vil jeg sige, der hvor mange laver en fejl, det er, at man ikke følger sin likviditet live, når man begynder at skalere. Så er det vigtigt, at man hele tiden har et live fokus på, hvor meget har vi udfaktureret, hvor meget har vi fået ind, har vi kunder, der er ude at hænge, og har vi kunder, som efter har fået rykker ud over i det status, vi selv kalder for non-payment. Hele tiden, hvad er spændet mellem udfaktureret og modtagende betalinger, og hvilke kunder drejer det sig om? Så vil jeg prøve at gå igennem nogle af de her basale nøgletal. Henrik var kort inde på dem, så jeg vil gøre det meget, meget kort og effektivt. Selvfølgelig skal man kigge på MRR og ARR, og om I måler på det ene eller andet, det er op til jer. Jeg tracker selv meget på MRR, og det er fordi, jeg har mange kunder, der betaler månedligt. Hvis man fakturerer årligt, så er det ARR, der er afgørende nøgletal. Det er ikke så vigtigt. Det er interessant at kigge på sit vækstmål, og sætte noget op, der kan måle væksten i det. Jeg har selv et mål om at vækste 7% hver måned i min MRR. Så det tracker jeg live, og kigger hele tiden på, om jeg overholder mit mål. Og det skal I også gøre, også inden I får en investor ind, for hvis I kan vise kontinuerlig vækst, jamen så har I en kæmpe fordel for at få jeres valuation så højt op som muligt, sammen med de øvrige nøgletal. Samtidig med det, så kigger jeg på at have en lav churn. Jeg vil selv gerne max have 2% churn. Og spændet mellem churn og vækst skal selvfølgelig være et pænt gap, fordi hvis jeg kun formår at vækste 1% mere end min churn, jamen så skal der rigtig lang tid, eller så går lang tid, inden min virksomhed når en stor volumen, og når en fornuftig værdi på sigt. Og det gør det selvfølgelig også mindre attraktivt for en investor. Og så kigger jeg rigtig meget på, hvad koster en kunde. Og om en kunde koster 100 kroner eller 10.000 er ikke så vigtigt. Fordi det handler på den lange bane om, hvad en kunde er værd. Hvor lang tid har vi kunden? Hvad er kunden værd over sigt? Hvilke kunder giver størst værdi? Det er det, jeg prøver at gå igennem nu her. Først og fremmest så elsker jeg at samle mine data. Så jeg har lavet et dashboard. Eksempel på et dashboard, som giver sådan et live overblik. Det er godt at hænge på kontoret, det er godt at hænge i teamet, det er godt at få alt lige fra CEO, CTO, salgsfolk, marketingfolk, til ligesom at live følge virksomheden, så alle sammen lever i den samme retning. Og det giver mig et live overblik over, hvordan går det nu og her. Hvis jeg prøver at dykke ned i nogle af de her nøgletal, så noget, jeg kigger rigtig meget på, det er, hvad koster en kunde? Og der tager jeg udgangspunkt i tre ting. Jeg vil gerne have lønningerne. Grunden til, at jeg har lavet et felt her, og ikke bare hente lønningerne fra mit regnskabssystem, jamen det er, at jeg vil kun have de lønninger, der vedrører salg og marketing. Jeg synes, det er snyd, hvis man ikke tager lønningerne med, men der er mange forskellige måder at regne det ud på. Så jeg vil gerne have lønningerne, som er allokeret til salg og marketing. Så vil jeg gerne have mine salg og marketing omkostninger, og det vil jeg gerne dividere med nye kunder. Og det, jeg vil bede om at gøre allerede nu, det er at tænke på, er vi gode nok til at kategorisere vores kunder?
Rigtig mange udregner det her generelt. Det er også rigtig fint. Men tænk over, hvor groft kan vi kategorisere vores kunder? Kan vi gøre det ud fra, hvilken marketingkanal de kommer fra? Kan vi gøre det ud fra segmenter? Kan vi gøre det ud fra, hvor mange medarbejdere de har? Finder vi laver den her udregning af, hvad en kunde koster, så er det virkelig effektivt at vise en investor, at vi også har styr på, hvilke kunder er mest værdifulde på sigt, så vi kan lægge vores fokus det rigtige sted. Så vil jeg selvfølgelig kigge på, hvor lang levetid er der på kunden. Det gør jeg ved at tage en og dividere det med andelen af kunder, som opsiger ud af min samlede kundebase, så får jeg en indikation af, hvor lang tid vil min kunde være der i gennemsnit. Hvis man ikke ved det, og det gør man jo ikke i starten, så er der mange, der har nogle hovedregler om at sige 24 eller 36 måneder. Og det er også helt okay. Men så snart man har noget valid data, så lav en rigtig udregning på baggrund af, hvor mange procent af deres kundebase mister. Så vil jeg kigge på min livstidsværdi, og det kan man gøre på flere måder. Jeg har et eksempel her, hvor jeg tager den gennemsnitlige omsætning per kunde, og dividerer med min churn. Det giver mig en god indikator for, hvad er kunden værd. Og så vil jeg sætte de her tal i forhold til hinanden. Så vil jeg hele tiden kigge på, hvad koster en kunde, hvad er levetiden, hvad er livstidsværdien, og hvad er forholdet mellem livstidsværdien og investeringen i en kunde. Og man har en hovedregel i SaaS-verdenen, at man skal minimum have en investering i en kunde igen 3 gange. Den skal altså ikke være lavere end 3. Så bliver det en case, hvor det hul, der fiser kunder ud af, det bliver større og større, og det tager rigtig lang tid at opnå den her vækst, fordi vi mister for meget. Kunder er simpelthen for dyr i forhold til, hvor lang tid de er der. Den skal ikke være 15 eller 20, for så bruger vi få marketingkroner. Så hvis vi simpelthen har for god en case, så skal vi speede op vores vækst. Så et sted mellem 5-7 gange igen, synes jeg er optimalt. Det er der mange meninger om, så det er bare mit take på det. Så er der også interessant at kigge på, hvor mange måneder tager det at tjene en kunde ind igen. Hovedreglen er, at man skal gøre det inden for et år gerne, for igen, så bliver det en meget, meget lang salgscyklus, eller vi skal have en stor volumen ind, og det gør casen mindre attraktiv, hvis det tager rigtig lang tid at få en kunde ind igen. Så vil jeg kigge på rapportering til bestyrelse og til investorer. Og der er nogle hovedregler, jeg synes, der er gode at have. Og det er, at man afstemmer sin rapportering, inden man skyder den ud til nogen. Få lavet den her masterrapport fra start af. Og det kan man gøre med sin dygtige revisor. Man kan gøre det med sit advisory board, inden man får en investor. Og når man får en investor, så selvfølgelig gør det sammen med en investor. Det kunne også være andre eksterne, f.eks. Vækstfonden, hvis man har et vækstfondlån. Men få lavet en masterrapport, som tager højde for de ting, som ens rådgiver også gerne vil have. Når man har sat det op, og det kører, så skal man ikke bruge tid på manuelt at sidde og lave rapporten. Så kan man bruge tid på at dykke ned i tallene og sige, hvad er det for nogle nøgletal, der rent faktisk interesserer os. Så er det også interessant at sige, hvis der er nogle tal, der er meget flyvske, for eksempel ens runway, altså hvor lang tid kan vi drifte med det tab, vi har ud for vores likviditet. Det flytter sig meget fra måned til måned, fordi man nogle gange får nogle pludselige indbetalinger, og måske har udgifter, der svinger lidt. Det er også godt at se over en 3 eller 6 måneders periode. Det er sådan noget, skal man selvfølgelig også gøre op fra start af, hvor lang tid vi kigger på de her ting over. Jeg har ikke så meget tid, så jeg vil bare gøre det kort. Jeg kigger på en MRR breakdown, så jeg kigger på hver måned, hvad har jeg nysalg, hvad har jeg opgraderinger, hvad har jeg af, hvad har jeg fornyelser, hvad har jeg nedgraderinger, hvad har jeg churn, hvad er summen af de her aktiviteter på månedsbasis. Jeg skal selvfølgelig gerne være positiv, jeg skal gerne have mere nysalg og opgraderinger, end jeg skal have nedgraderinger og churn. Jeg tager igen en negativ vækstcase, det ønsker vi ikke. Og så kigger jeg selvfølgelig på min samlede MRR. Så kigger jeg på mine finansielle nøgletal. Og det her er jo en simpel resultatopgørelse, som man også har i sit regnskabssystem. Jeg kan godt lide at samle den med min SAS-nøgletal, fordi så kan jeg lave den her masterrapport, hvor jeg samler det et sted. Men det er bare hentet ud fra omsætning, direkte omkostninger, lønninger, salg og marketing, kontor og administration og min EBITDA i bunden. Det giver mig et godt overblik. Så kigger jeg selvfølgelig på churn, og kigger på churn både på kundebasen og på MRR. Og det kan sagtens være, at churn på kundebasen er højere end på MRR. Det betyder egentlig bare, at vi nogle gange må sige farvel til nogle dårlige kunder. Og det lærer vi undervejs, når vi kigger på, hvad er det for nogle kundetyper, der har højst churn. Hvis vi kan se, at der på kundetype A, som er en lille kunde, er 10% churn, og på kundetype B, som er et medium segment, er en churn på 3%. Det kan godt være, at jeg vil hæve priserne, fordi jeg gerne vil af med de små. Så vil min churn rate på customers være markant højere end min churn på MRR. Det er der ikke noget negativt i. Det betyder egentlig bare, at jeg fintuner min forretning. Igen, så skal de selvfølgelig ikke på begge være høje, fordi så betyder det, at jeg både mister en masse kunder, mister en masse MRR, så har jeg en rigtig dårlig case. Så det ønsker vi ikke. Igen, kig på det over en 3-måneders periode eller en 6-måneders periode, så får man nogle gange lidt mere valid nøgletal,
end bare at kigge måned for måned, for der kan være store udsving. Så kigger jeg likviditet. Det er det sidste, jeg lige vil snakke om. Have styr på jeres burn, både før og, og efter, hvad hedder det, indregnet omsætning. Have styr på jeres likviditet, og have styr på jeres runway. Hvor mange måneder kan vi drifte, inden vi skal have ny kapital ind? Og det er sådan noget, der er interessant, også når man laver et budget selvfølgelig til en mulig investor. Jamen, når vi får de her penge, så har vi 12 måneder, hvor vi kan skalere vores vækst helt vildt, og så skal vi måske have nye penge, men dine penge kan flytte os herfra og herhen til. Det er jo super interessant at dykke ned i og have et overblik over. Jeg har nogenlunde holdt mig inden for tidsplanen, håber jeg. Jeg vil også bare sige, at jeg vil elske at kigge på optimering af jeres rapportering, så I må også gerne tage fat i mig bagefter. Det var alt for mig. Tak for det, Malte, og tak for det, Henrik. Det var rigtig gode pointer at få lidt klassisk syn på KPI'er. Lidt nyt, hvad der er inden for KPI'er, så krydder det lidt med en form for digital rapportering, så vi ligesom har de to vinkler. Det, vi skal over i nu, det er ligesom at kigge på det lidt fra virkeligheden. Så at sige, vi skal have kigget på det på den anden side. Vi har booket Søren Starup Jensen ind til et lille kort interview her omkring, hvad er det, han ser på, hvilke emner og områder er det, der er rigtig relevante her. Så det vil vi lige gå igennem nu her. Og Søren er, som I kan se, er ikke med her i studiet, men sidder på en forbindelse i København. Så Søren, jeg vil egentlig bare lægge den over til dig til at starte med, og selvfølgelig lige høre, hvem du er, og hvorfor du har valgt at investere i den her branche. Jamen, tak skal du have, Simon. Og jamen, hvem er jeg? Jeg hedder som sagt Søren, og jeg har plus 25 års erfaring, plejer jeg at sige, i det at drive og bygge abonnementsforretninger. Så jeg har set sådan lidt forskelligt og det meste. Jeg startede min karriere helt tilbage sådan i start 90'erne i Telekom, så har jeg været forbi noget elektronik, og så sluttede jeg sådan min corporate karriere i 2008 i IBM. Og siden 2008, og jeg stoppede faktisk med at arbejde i IBM 11 dage før der kom finanskrise, så det var et virkelig sådan super timingsmæssigt tidspunkt at blive investor på. Men siden da har jeg så investeret i software- og serviceforretninger og haft en IT-konsulentforretning også. Og i øjeblikket har jeg en portefølje på 5 software- og serviceforretninger, hvor den, der er kommet længst, er en virksomhed med 30 ansatte, 25-30.000 betalende brugere, og en omsætning et eller andet sted mellem 25 og 30 millioner. Og I kan høre sådan, jeg er ikke med i den daglige drift i den virksomhed længere. Og så har jeg i den anden ende en fintech-virksomhed, hvor vi regner med at lancere produktet i september måned i år. Og så har jeg tre forretninger, der ligger sådan i midterspektret med nogen, der er langt på vej i rejsen, og nogen, der er sådan i midten. Så det er det, jeg sådan går og bruger min tid på. Når jeg ikke gør det, så rådgiver jeg en lang række andre software- og serviceforretninger. Så det er mig. Altid, Søren. Godt lige at få lidt indblik i, hvad porteføljen er, og hvilke tanker du har, hvad din baggrund egentlig også er. Jeg tænker, vi starter med ligesom at slå hovedet på sømmet. Det er ligesom, nu har vi hørt, hvad de andre herinde i studiet de kigger på i forhold til KPI'er. Men hvad er det du kigger på, når du skal investere i en virksomhed? Ja, altså KPI'er er selvfølgelig vigtigt, men det er faktisk ikke det, jeg kigger på som det allerførste. Altså det allerførste, jeg altid kigger på, det er hvordan det her team det ser ud. Og det, jeg kigger efter, det er simpelthen, er der noget power? Altså er det nogle folk, der kan få noget til at ske? Og så er jeg næsten ligeglad med, hvad det er, de kan få til at ske, bare de kan få noget til at ske. Fordi man har som investor ikke særlig meget lyst til at blive teamet op med nogen, der sådan sidder og er lidt passiv og ikke rigtig foretager sig for meget. Så der skal være noget power, der skal være noget energi, der skal være noget lyst til at simpelthen komme ud over rampen. Og man siger, hvis vi siger, at den forudsætning er på plads, så kigger jeg selvfølgelig på ideen. Og man siger, mange af de ting, som jeg ser i løbet af et år, har sådan karakter en idé, hvor det er noget, founderen er blevet forelsket i af den ene eller den anden årsag, og det kan jo være fair nok. Men det, jeg kigger efter, det er, løser man et reelt problem, eller er det her sådan noget nice to, fordi man lige er kommet i tanke om det, at det kunne være smart, eller det var ens hobby. Så lidt det, som vi siger, Henrik var inde på i starten, det er, jamen er der i virkeligheden et marked, altså sådan et total addressable market, man kan gå i gang med at skrave sammen.
Så kigger jeg efter, om det er nogen, der har fået noget traction, og her går jeg meget op i det begreb, der hedder product market fit, og har sådan en ret struktureret tilgang til det, og har sådan en lang række forskellige metrics, du kan sige, men ikke sådan talmetrics, men mere sådan nogle metrics, som har du fået noget organisk vækst, hvor lang er din salgscyklus, nogle adfærdsting, de kunder, der får ind, har de den adfærd, som du troede, de skulle have, eller opfører de sig på en helt anden måde? Det er typisk sådan nogle ting, jeg analyserer på og kigger efter. Så kigger jeg så selvfølgelig på din value proposition, og her bruger jeg ofte det, der hedder mormor-testen, sådan at forstå, at altså har man en value proposition, hvor man kan forklare det her til kunderne relativt enkelt, eller skal jeg sidde også som investor, men hvis de skal som investor forklare mig i halve timer om, hvad det reelt set er, de laver, så er det nok også sådan, de kommer til at forklare det til kunderne. Og så er value proposition typisk ikke skarp nok, så det skal være noget, der er relativt enkelt at forklare. Og så kigger jeg selvfølgelig på en go-to-market-plan, og her kan en investor som mig godt lide, at det ikke er en go-to-market-plan, der koster 10 millioner. Altså det må godt være relativt let at komme på markedet, let at komme i gang, så lidt som Malte var inde på, jamen altså de der penge, der nu kommer, jamen kan de vare et stykke tid, eller skal vi stort set ud og skaffe penge igen, før man siger, de penge, jeg nu er kommet med, de er brugt, ikke også? Så det er typisk den slags ting, jeg kigger efter. Og så kigger jeg selvfølgelig på de her metrics, som I har snakket om alle sammen også. Men det er ikke det primært i starten. Der har jeg tillid nok til mig selv om, at hvis de andre parametre, jeg har talt om, de er på plads, så skal jeg nok hjælpe med at få styr på den slags metrics. Altid, så det håber jeg sådan gav en lille sløjfe på noget af det, både Henrik og Malte sagde, at hvad kigger de på, og hvad kigger investoren så på? Så der er både noget af det, ikke, hvad kan man sige, det bløde, men også til de hårde KPI'er. Så kan man ligesom prøve at danse lidt samsurium på, hvad det man skal have kigget på i virksomheden for at kunne være attraktiv. Så jeg kunne egentlig også godt tænke mig at høre dig om, altså nu er der jo mange, der kigger ind fra investeringer fra måske kapitalfonde, men også i vækstfonden, innovationsfonden. Og det kan både være en både og, men hvorfor skulle de egentlig, og hvad kan de forvente sig af en involvering af en business angel som investor? Ja, altså typisk nu er jeg jo sådan i en del netværk med forskellige typer af business angel, og jeg tror, man kan dele os op sådan i to grupper. Der er sådan den lidt passiv business angel. Måske driver man stadigvæk sin egen virksomhed, men har lyst til at være med i nogle andre virksomheder. Så der kan man måske forvente sådan en lidt mere passiv type, der kan hjælpe dig, hvis du har nogle spørgsmål. Og så er der en anden type, som er sådan en som mig. Jeg har lyst til at være meget aktiv i de investeringer, jeg går med i. Derfor har jeg heller ikke, altså jeg har ikke 20 investeringer, jeg har nogle få, og jeg kommer aldrig til for eksempel at have en portefølje på 20 selskaber samtidig. Det vil jeg ikke have. Jeg vil gerne have det, sådan så jeg kan være med i de der virksomheder. Så det, man kan forvente af sådan en som mig, det er, at man skal kunne tåle at blive udfordret. Man skal kunne tåle at investoren, han har en holdning. Og så skal man selvfølgelig have en forventning om, at når jeg kommer og siger, at så kan jeg også bidrage med noget. Så jeg er heller ikke bange for typisk at simpelthen påtage mig konkrete opgaver. Her i dag skal jeg for eksempel have jobsamtaler i en af de virksomheder, som jeg er med i. Så sammen med direktøren skal vi ansætte en digital product manager. Så i dag og på torsdag, der tror jeg, jeg har 10 jobinterviews i alt. Så det er sådan et godt eksempel på, at jamen, der er jeg simpelthen direkte involveret i og skal rekruttere nogle nye medarbejdere. Det er jo ikke mig, der skal være chef for medarbejderne sådan i det daglige, men det for at sige, jamen, det er sådan som business angel, sådan noget, jeg godt kan finde på at involvere mig i og være med i, hvis det er det behov, virksomheden har, ikke også? Og hvis vi løfter sådan lidt op i helikopteren igen og slår en lille krølle på det spørgsmål, jeg stillede lige før, jamen så lad os sige, at du har udset dig en virksomhed, du gerne vil investere i. Hvad er det så, det er lidt et todelt spørgsmål, hvad er det så, du sidste, du kigger efter, inden du investerer, og hvad er det første, du gør, så snart du har investeret? Ja, og det er jo et helt vildt relevant spørgsmål. Fordi det sidste, jeg kigger efter og sørger for at på plads, inden jeg går ombord, det er, at vi har en sådan fuldstændig klokkeklar forventningsafstemning om, hvad det er for nogle roller, hinanden har, og hvordan det her det så ellers skal folde sig ud. Og man siger, det er jo sådan lidt, altså, hvordan gør man det? Jamen, det gør man jo typisk ved at sætte sig ned over flere møder og tale meget ærligt med hinanden. Så det er meget ærlige spørgsmål, og jeg har altså et eksempel, jeg kan give en virksomhed, som jeg på et tidspunkt kiggede på, og hvor jeg var i tvivl. Og grunden til, at jeg var i tvivl, det var, at ham, der var founder og CEO her, han var sådan lidt,
Han kom med mange forskellige kommentarer omkring, at han vil sige, derhjemme havde han måske lidt udfordringer omkring, hvordan hans kone så på det her iværksætteri. Så bookede jeg simpelthen møde med hans kone, for at spørge hende direkte om, jamen, hvordan hun så på det her, og hvad hendes holdninger til det, han var i gang med, det nu var. Fordi det kan ikke nytte noget, at hvis han ikke har opbakning fra hjemmefronten, og så... Jeg har en forventning om, at han skal bruge relativt mange timer på det her. Så det er sådan nogle af de der ting, jeg kigger efter lige til sidst. Det er, jamen, er hele det her miljø omkring dig, er det på plads? Og kan jeg nu også være sikker på, at det, som du lover mig at gøre, det er rent faktisk også det, der kommer til at ske? Og så til den anden del af dit spørgsmål, Simon. Hvad er det så, jeg gør lige bagefter? Og lige bagefter, så gør jeg det. Så sætter jeg mig sammen med hvad man siger, teamet, som der typisk er. Og så laver jeg en meget konkret actionplan. Fordi nu er jeg jo typisk kommet med nogle penge, de har også en forventning af, at jeg kommer med en indsats, så vil jeg meget gerne have, at der er en meget konkret actionplan på, hvad er det, der skal ske nu. Og det kan jo være sådan en actionplan, der siger, at om 24 måneder skal vi være her, hvor skal vi så være hen om 12 måneder, hvor skal vi være hen om 6 måneder, hvor skal vi være om 3 måneder, om en måned, og hvad er det, du har tænkt dig at gøre i morgen, når du møder op på kontoret. Så det her, det er en meget, meget konkret actionplan, det er sådan noget fuldstændig hands-on, sådan er jeg sikker på, at der begynder at ske noget lige nu, og ikke om 2 uger, når de er færdige med at drikke champagne, men lige nu. Interessant og spændende, håber jeg i særdeleshed, at der er nogen, der tager til sig og kigger ind i. Det næste spørgsmål, jeg egentlig har tænkt ind i, det er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til, og det er egentlig fordi, at der er mange, der maler et billede af investorer, at alle de virksomheder, de investerer i, det går super godt, også fordi man har et billede af løvens hule, hvor det er jo alle succeshistorier, der kommer frem i virkeligheden og frem i rampelyset. Men som du selvfølgelig også har fortalt mig inden, så er det selvfølgelig også en bagside af medaljen, og det er ikke alt, der bliver til det helt store. Så kan du ikke prøve at give os et indblik i, hvad din mest skuffende investering er, og hvorfor, hvad det var, der gik galt dengang? Jo, det kan jeg godt. Og nu havde vi jo sådan et pre-interview, der er mig, og der fortalte jeg dig jo, hvad det var, min datter havde sagt, da hun startede i gymnasiet, og hun sådan skulle fortælle, hvad er det, mine forældre laver. Og der blev jeg præsenteret i hendes gymnasium som, at jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad han laver, men langt det meste af det går galt. Fordi det er jo sådan set det, der er virkeligheden, ikke også? Det er jo ikke sådan, at alle de virksomheder, man investerer i, de går godt. Altså langt de fleste, de går dårligt. Og der er jo sådan lidt forskellige, hvad man siger, rations for, hvor mange der går godt, og hvor mange der går skidt. Men det er bestemt ikke alt det, jeg har investeret i, der er gået godt. Langt det meste, det er gået dårligt. Der er noget, der er lukket, bare fordi jamen, ideen var ikke god nok, eller timingen var forkert. Så der er masser af eksempler på det. Og min mest skuffende investering, det var rent faktisk den allerførste, jeg foretog tilbage i 2009. Og det var sådan set ikke, fordi der var noget galt med virksomheden, og det var ikke, fordi der var noget galt med alt det her forarbejde, jeg havde gjort. Men jeg havde overset én ting, som var super vigtigt for mig, og som er super vigtigt for mig, og det er, at de der folk, de er tæt på mig, og at jeg kan man sige, ligesom være der og lave noget sammen med dem, også fysisk. Og det, man skal forstå, det var, at det her, det er 2009, jamen det er jo før alle de her Zoom-værktøjer, og alt det her, vi nu sidder, og måden, vi nu laver det her på i dag, det var tilgængeligt. Så der var det simpelthen noget med at tale i telefon, eller også så var det noget med at tage derhen. Og den her virksomhed lå i Nordjylland. Og der måtte jeg bare konstatere, at Nordjylland, det var simpelthen for langt væk fra København, til at jeg kunne få det her til at fungere. Så vi fandt aldrig hinanden, og det kom aldrig til at blive godt. Og vi blev for uenige om alt for mange ting, alt for hurtigt. Simpelthen fordi vi ikke var tæt nok på hinanden. Så jeg var med i halvandet år, og så solgte jeg simpelthen min andel tilbage til dem, og sagde tak for den her gang. Fordi det fløj ikke, og det var ikke rigtig nogen skyld, det var bare fordi, at den fysiske afstand var for stor. Så i dag har jeg det princip, at alt det, jeg er med i, det skal simpelthen være noget, der er i en afstand, hvor jeg kan komme hen ret hurtigt. Og så er der så selvfølgelig kommet alle de her dejlige tools, som Zoom og Teams og hvad det nu måtte være, så det blev nemmere, men jeg holder stadigvæk fast i mit princip om, at jeg vil ret gerne være tæt på dig. Altid, nu snakker du lidt ind i noget afstand, og du snakker egentlig, at du kigger på dem også, når det er noget, at de har en god idé, og ikke nødvendigvis en god idé, men de har noget at gå på mod. Og nu har du selvfølgelig berørt lidt, at vi har været i kontakt med hinanden inden i forhold til spørgsmål, men jeg har et spørgsmål, som jeg tænker, at det kunne være fint lige at få belyst alligevel. Der er jo en virksomhedsrejse, hvor virksomheder er i forskellige stadier, og jeg ved ikke, om du sådan kan sætte ord på det, men er det vigtigt, det er i et eller andet bestemt stadie, når du kigger på den som investor? Eller er det er mere gå på modet og de ting, eller skal de være på et bestemt stadie i deres virksomhedsrejse?
Altså både ja og nej. Altså den ideelle case, det er selvfølgelig nogen, der har et valideret product market fit, og ligesom har vist, at de kan skabe noget traction. Men jeg er også med, som jeg sagde, i en fintech virksomhed, hvor vi ikke har lanceret produktet endnu. Så der har jeg kigget meget mere på, altså er ideen, er den bæredygtig? Er der et marked, og man siger, er der et team, der rent faktisk kan eksekvere det her? Der er jo nogle business angels, som kommer ind relativt senere i fasen. De har typisk også flere penge, end sådan en som mig har. Så de vil simpelthen først ombord, når det er sådan, at der er traction, og virksomheden den er relativt stor. Så selv når man taler business angels, så er der jo sådan forskellige grader af, hvor man ligger henne i den der værdikæde. Jeg er typisk nok det, man vil kalde sådan en relativt tidlig investor. Relativt risikovillig og vil gerne være med fra starten, og vil gerne sådan være med til at forme selve, hvordan rejsen den skal se ud. Og så er jeg også sådan en type, jeg er ikke specielt interesseret i drift, så lige så snart den så bliver sådan meget driftagtig, og om jeg så må sige, at den er der, jamen så ser du ikke så meget til mig længere. Så er der nogle andre, der er bedre til den fase, end jeg er. Og så, det er ikke fordi, jeg ikke vil være med, men så er jeg bare ikke den, der er mest involveret længere. Altid fint, og jeg synes, vi har fået berørt nogle gode emner om, hvad du kigger på, og hvad du ikke skal kigge på mere, både succeser og udfordringer. Det, jeg tror, mange de tænker ind i, det er, nu har vi berørt lidt løvens hule, men så er det måske lidt mange, der tænker, jeg vil ikke lige på national TV for at få en investering fra en business angel. Er der andre forums, miljøer, netværk, hvor du er bevidst om, de kan gå hen og søge de her business angels? Ja, det er der. Der er fire ting, som der er fire steder, jeg vil sige, man kunne gå hen, som jeg kender i hvert fald. Altså der findes et netværk, der hedder Keystones, og mailadressen det er keystones.dk. Og det er et netværk af alle mulige forskellige typer business angels. Og de kan både hjælpe en med at få investeringer, de kan hjælpe med hele det der forløb, der er. Og man kan komme ind og pitche sin case. Og så er der jo selvfølgelig Danban, som nok er det største netværk i Danmark. Og det er lidt samme opskrift, det er også et business angel netværk. Så kan man også gå til noget, der hedder Connect Danmark, hvor man kan komme ind og få lov til at lægge sin case foran et springboard og få noget sparring på det. Og der ved jeg, der sidder også nogle business angels der. Det er blandt andet der, jeg selv har fundet den virksomhed, jeg startede med at referere til, hvor vi nu er 30 ansatte. Så det er også et sted, man kan gå hen. Og så kan man endelig gå til Vækstfonden også. Altså, Vækstfonden har jo et relativt stort netværk efterhånden af godkendte business angels, som de kan henvise til. Så der er alle mulige heder end at skulle på national TV, hvis man ikke lige er den type. Altså, det er godt lige at få bredt det netværk ud i hvert fald for os lyttere. Et sidste spørgsmål til dig, Søren, det er et eller andet sted, nu har vi berørt, at der kan være nogle forskellige stadier, hvor vi simpelthen sidder i, og det er der givetvis også på dem, der sidder og lytter. Hvad vil være dit bedste råd, som sådan rammer lidt bredt til dem, der sidder og lytter nu her? Ja, mit bedste råd, det vil altid være, det er det altid, at stort set hver gang jeg snakker med nogen af de folk, jeg arbejder sammen med, så har de jo typisk et eller andet, de sidder og bøvler med. Og hvis man nu skal finde en investor, så har man også et eller andet, man sidder og bøvler med. Og der kan laves mange forskellige planer. Og så plejer jeg altid at spørge dig til sidst, hvornår er det bedste tidspunkt at tage action? Og så kigger folk sådan lidt på mig og siger, jamen det ved de ikke lige. Og så siger jeg til dig, det er altid nu. Altså nu, lige nu, det er altid det bedste tidspunkt at gøre noget på. Så bare gør noget i stedet for ikke at gøre noget. Det er altid det bedste råd, man kan give til folk. Altid. Tusind tak for dine ord, og fordi du har lyst til at være med, Søren. Jeg tror, det gav rigtig god mening. Det gjorde det i hvert fald for os her. Og blev endelig hængende, hvis der lige er et par spørgsmål, der rammer din vej. Fordi vi går direkte over i vores Q&A-session. Og der vil jeg egentlig starte ud med de spørgsmål, der er kommet ind. Jeg har egentlig et spørgsmål til dig, Henrik. Det er lidt i forhold til, nu har vi talt kopier, og vi har talt, hvad folk de kigger på, men hvad kan en revisor, herunder PwC, herunder dig, helt nøjagtigt hjælpe med, hvis en virksomhed gerne vil have en investor ombord? Hvordan foregår det forløb? Jamen, altså, der er nogle formelle ting, der skal på plads omkring en kapitalforhøjelse. Der er også nogle juridiske ejeraftaler, der skal laves, og her vil jeg særligt fremhæve en ejeraftale. Altså, det vil sige, at man som ejer, man bliver jo begge, både ny investor og stifter, bliver jo ejer af virksomheden.
Og der er det altså vigtigt, at man får aftalt nogle ting i de her ejeraftaler, blandt andet, som Søren var inde på, hvis man nu er i en situation, hvor man ikke er enige om strategien i virksomheden, jamen hvordan kommer investoren eller stifteren, altså hvordan skilles man ad igen? Det er rigtig, rigtig vigtigt at få det aftalt. Og det er juridisk arbejde, så det er en advokat, man går til. Men vi har prøvet det rigtig mange gange før, så vi kender sådan hele processen omkring det. Og derfor synes jeg, det er vigtigt, at man får nogle rådgiver på banen, som har prøvet det før. Det er faktisk det, jeg vil sige, der er det vigtigste. Og som revisor kan jeg sige, at jeg selv har prøvet det mange gange, så jeg ved, hvad der er vigtigt at lægge vægt på. Og der vil jeg sige, det der med en ejeraftale, det er det helt vigtige. Så er der nogle formelle ting omkring det. Hvordan bliver kapitalforhøjelsen lavet? Nogle gange har man brug for en revisorklæring, i andre situationer har man ikke. Det kan hurtigt blive meget teknisk, og det tænker jeg ikke, at jeg tager her, men det kan vi selvfølgelig også hjælpe med. Tak for det, Henrik. Det gav god mening. Spørgsmål til dig, Malte. Du nævnte selv, at du var med i en investeringsrunde, eller et par stykker. Ja. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvordan det forløb sådan helt lavpraktisk? Jo. Jamen, det kan sagtens. Det gør man, når man driver en SaaS-virksomhed, som går fornuftigt frem og bliver tit kontaktet af nogen. Og ved et tilfælde kom jeg i snak med investorer. Det var egentlig planlagt på det tidspunkt, vi skulle have en investering. Men vi kunne mærke, at der var en god kemi. Så tog vi faktisk personen med i et advisory board, som sådan lidt oven på vores eksterne bestyrelsesmøder, tog personen med til nogle møder og spillede en meget åbne kort. Hvad er det for en virksomhed? Hvor vil vi gerne hen? Hvad skal der til, for at vi kommer derhen? Og efter en 2-3 møder, hvor vi også har fået nogle input, så faktisk set, hvad investoren kunne bidrage med os, og hvor aktiv personen er. Som Søren var inde på før, så kan jeg også rigtig godt lide aktive investorer, som udfordrer mig meget. Så efter at have mærket det der match med, hvad vi forventede, og hvad personen forventede, og produktet, og mulighederne, jamen så tog vi personen med, og så kommer man ikke udenom at skulle gennemgå ufattelig mange nøgletal. Vi var så heldige at have nogenlunde styr på nogle rapporteringer i forvejen, det var faktisk fra start af, så vi kunne altså hurtigt gå igennem og tilpasse vores rapportering. Og så kommer man være enige om værdiansættelsen, og vores udgangspunkt er sjovt nok altid højere end det, som investoren vil komme med, og så finder man et eller andet færre leje ud fra, hvor virksomheden er, og hvad vi skulle bruge for at nå vores mål. Og jeg vil skyde på, at det tog sammenlagt 4-5 måneder. Om det er hurtigt eller langsomt, det ved jeg ikke, for alle sager er jo forskellige. Men det var så inklusiv en 2-3 måneder med meget intens møder, for at personen kom tæt på virksomheden, inden vi fandt ud af, om det var den rigtige investor. Så det var sådan kort forklaret forløbet. Altid. En ting, jeg også lige godt kunne tænke mig at vide for dig, Malte, det er egentlig i forhold til sådan selve markedstrends i den her rapporteringsdel. Der er jo, vi ved jo altid, at der er mange virksomheder, der har vidt forskellige rapporteringsformer, og nogle laver Excel, og så laver de i 17 andre systemer. Kan du se, der er en eller anden trends til at gå over og lægge det et sted, eller hvordan ser du de markedstrends i forhold til rapportering? Ja, altså det er jo selv, der er jo tre ting, jeg synes, der skal være. Om det lige skal være den måde, vi gør det eller andre, det er sådan, det lige meget, men jeg synes, det skal være fuldautomatisk. Jeg hader manuelt arbejde, jeg kæmper hver dag for at fjerne manuelt arbejde for vores kunder, så man kan bruge tid på analyse. Så det skal selvfølgelig være fuldautomatisk. Det skal også være redigerbart. Jeg kan ikke lide, at jeg har en rapport, som nogen har bestemt for mig, hvordan det skal være. Det skal selvfølgelig være redigerbart. Og så den tredje ting, det er det her med, at man kan samle datakilder. Fordi nu nævner jeg meget det her med, hvem den optimale kunde er. Og det ved jeg ikke altid ud fra mit abonnementsstyringssystem eller mit økonomisystem. Nogle skal jeg også have noget kundeservice ind. Nogle skal jeg også have noget marketingdata ind for at finde ud af, hvilke kunder, der skaber størst værdi på sigt. Så det at kunne samle data på flere forskellige datakilder, det synes jeg, at det oplever helt klart som værende universelt for en fremtidig rapportering. Super. Jeg har egentlig lytterne og mig i samrådet, tror jeg. Et sidste spørgsmål til jer begge to. Nu fik Søren jo spørgsmålet, og det kan være, at I samhører at sige det samme, at man bare skal i gang. Men det er egentlig, vi kan starte over dig, Henrik. Hvad du har sådan det bedste råd til, også fra dit synspunkt, til dem, der sidder og lytter? Jamen, det er, at hvis man gerne vil have en investor, så skal man gøre sig klart, hvad det er for en investor, man gerne vil have. Er det en, der som Søren er aktiv i driften? Vil man gerne have en, der er passiv, som kommer med noget finansiering, så man kan komme videre og få finansieret sin vækstrejse?
Er det noget midt imellem? Er det noget med en plads i bestyrelsen, eller er det ikke? Der er rigtig mange ting, man skal gøre sig klart, inden man går ind i det. Fordi man skal vide, hvor går grænsen. Altså, hvornår har vi en showstopper? Hvornår skal vi ikke længere samarbejde? Hvornår er det ikke længere en relevant investor? Og det er rigtig vigtigt at gøre sig klar, fordi på sådan en rejse, hvis man forstår mig ret, står og hungrer efter at få en investering for at kunne få finansieret sin vækstrejse, så er det rigtig vigtigt, at man ikke går på kompromis med nogle ting, som man på forhånd har besluttet sig for ikke at vil gå med på. Og det kan være nogle aftaler eller nogle vilkår, hvor man siger, ej, så langt vi vil ikke gå med på en værdiansættelse lavere end 10 millioner. Kunne det være for eksempel, ikke også? Og så kommer man rigtig langt i forhandlingerne. Og det, der faktisk rigtig tit sker, det er, at når man møder hinanden, så er der altid god stemning, og det er et fantastisk produkt, og det er en super investor, og vi skal bare lige blive enige om prisen. Og det er man sjældent. Der er altid, som alle også siger, ikke også, at sælger vil selvfølgelig gerne have en høj pris, og investor vil gerne have en lav pris. Så det er altid et konfliktfyldt område. Og der skal man gøre sig klart, inden man går ind i forhandlingen, hvad vil jeg gå med til, og hvad vil jeg ikke gå med til? Og det skal man ikke gå på kompromis med. Det skal man have fastlagt på forhånd. Dermed sagt, værdiansættelsen skal heller ikke være det helt afgørende. Hvis der nu står en fantastisk investor, som kommer med nogle fantastiske kompetencer, og man kan lave en aftale om, at de lægger så og så mange timer i virksomheden, så er det selvfølgelig ikke værdiansættelsen, der er det afgørende. Men så får man jo noget andet. Så der er nogle tradables på prisen, så får man noget andet i stedet for. Men igen, der er rigtig mange parametre, man kan skrue på i sådan en samarbejdsaftale. Hvis det er en investor, der kommer mange timer, jamen så er værdiansættelsen sgu ikke så høj, som hvis det er en investor, der kommer helt passiv og overhovedet ikke deltager, overhovedet ikke bidrager med noget, jamen så bidrager de kun med penge, så er beløbet selvfølgelig højere. Så hvis I er en kreds, eller hvis man er sig selv, sæt dig ned og kig på, hvad er det for en investor, du har brug for, og så vil jeg sige, det, der er helt oplagt, det er at finde en investor, der kommer med et fagligt input. Det vil sige, hvis I står overfor at skulle entrere i et nyt land, Sverige, jamen så find en, der har stor erfaring i at entrere i Sverige, og ligesom har prøvet det før, og ved, hvordan det skal gøres. Fordi så er der et bedre match, end hvis det ikke er en, der byder ind med nogle faglige kompetencer. Super. Og et ultrakort svar for dig på samme spørgsmål. Ja. Jamen, Henrik har været inde på det. Jeg vil sige, jeg prøver altid at omgå, prøver at være omgivet folk, som brænder og forstår SAS. Jeg vil sige, det er vigtigt også for en investor. Her er en, der har nogle andre SAS-investeringer i forvejen, fordi der er mange synergier på tværs. Så kan investor også være god til at facilitere noget sparring på tværs og nogle leads på mulige kunder. Også bare en, som er sulten efter at vækste og skabe noget inden for det her område. Ligesom, og det skal man jo ikke gøre med alt muligt andet også. Man skal også finde en advokat, en revisor, og alle mulige andre rådgiver, også forstår SAS-verden. Så jeg synes generelt, det her med, at man har noget forståelse, noget praktisk viden for det område, det er alt afgørende. Altid. Tusind tak for spørgsmål og for svar, og tusind tak, fordi I havde lyst til at deltage i det her webinar. Jeg vil lige, inden vi lukker helt af, slå et slag for vores PwC's næste webinar, som egentlig allerede ligger i næste uge, som er lidt en pendant til det her, hvor man også begynder at kigge på KPI'er sammen med Vækstfonden. De her slides bliver sendt ud til jer, hvor I så kan klikke ind på linket, gå ind og tilmelde jer, hvis ikke I er i forvejen, og læse lidt mere om det. Ellers så er vores kontaktoplysninger også, både Henrik, mine, Maltes og Sørens, så tag endelig kontakt, hvis der er spørgsmål eller noget, I vil høre mere om. Vi håber i hvert fald, det har givet god mening for jer. Det har det for os, og vi endnu en gang tak, fordi I har lyst til at deltage. I må have en rigtig, rigtig god dag fortsat.